Hej alle og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Anna, hvis du ikke allerede følger mig, så jeg helt gerne lyst til at det. Like den her video, og så klokken til, så får en notation hver gang, jeg lægger en video op. Og vi er så, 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 så tæt på 5.000 subscribers, og det er jo vanvittigt. Så hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt, at, at du skal gøre det, fordi det vil betyde mega meget for mig, fordi der skal noget helt vildt fedt, når jeg rammer de 5.000 subscribers. Men i dag, der skal vi så lave sats til Emma Emerald Hurricane, så det skal jo nok blive godt, og lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Vi har første, og det er en sød lille dark cream, og det, hvor, well, der knækkede min stemme, og det er en af de her gødlandes, jeg, og jeg elsker gødlandes, fordi jeg er så nu. <laughs> så vi skal så lave et sæt til den her, og det skal nok blive godt. Og jeg ved, Emma, hun har rullet rigtig dejligt op, så det er lækkert. Okay, så den har jo de her hvide sløjfer, så jeg tænker, lad os prøve at gå med noget hvidt til den. Mm, ja, ja, det er underlag. Eller det her, og oh, det er sødt til den. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi kører med en god basic Sol, Jeg synes, at den her saddle sidder mega godt på den her hest. Og lad os se, om hun har nogle helt hvide bandager, eller bandagerne, der passer til det her underlag. Okay, det tyder ikke på, at hun har nogen af delene, så jeg tror bare, at jeg giver de her på. De er sådan lidt en sjov farve, men jeg tænker, at de passer egentlig rimelig godt til. Og så kan den på den her side lidt i på, og så skal vi bare få noget et hovedtøj. Og jeg tænker bare, at vi går med et helt sort. Og der os se, om hun har kældier. Oh my god, hun har sådan en sød lille ærn her. Vi kan også give den den her. Ej, den får så den her. Fordi den har også lidt farverne til hesten, sådan lidt hvide, sort og lille og lyserød -agtig. Ej, det blev godt. Så er det simpelthen tid til at den her big boy, tænker en styr. Og jeg ved ikke helt, hvilken farve jeg kunne tænke mig at give den her. Jeg ejer ikke selv den her hest, så jeg har heller ikke noget inspiration fra mig selv. Og jeg føler faktisk ikke, at jeg ser så mange røde rum med den her hest. Jeg ved ikke. Men lad os se, hvad den har. Blå, det kunne jo faktisk være sødt til den. Ja, yeah, ja, yeah, jeg tænker, at vi går med noget, noget flot. Flot her engang, og så får den en sort springsadel. Og, og den kunne jo godt få sådan en ræbskrig. Ej, jeg ved ikke, om det er så meget tænkagtigt. Jeg tænker, hvis den løber, så er det bare farvel med dig. Men vi kunne godt se, om hun havde noget, et hovedtøj med lidt blå på. Og ah, hun har den her brune, men så skal vi prøve at se, om vi kan finde en brun sadel. Okay, hun har kun den her brune sadel, og så har hun den her med lidt brun på, så jeg tænker så bare, vi kører sort. Og så må vi... Oi, oj, oj, øj, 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 oj, Se, ej, den her, den er sød. Så har den lige noget blå her. Ej, det er godt. Og lad os se, om der er nogle sløjfer. Vi fik slet ikke set, om der var sløjfer til den anden. Og det kan okay, den her. Den kunne godt få en kanin, så lad os lige se, om der også er en sadeltas, vi kunne bruge til. Den kunne godt få den her hvide på, der er også den her blå. Ja, lad os gøre det. Og så i med den lille kanin. Åh, ej, den er da bare for kær Men det er smart, at den har allerede havde ligesom sløjfe i, så vi ikke behøver at finde nogen sløjfer. Fordi det glemte jeg jo også helt. Så er det simpelthen tid til Brave night Og det er BB, nej, nej. Det er baby altså Brave Penguins klubhæst. Jeg ved faktisk ikke, om Emma har været med i den. Det kan være, hun har det, siden hun ejer den. Men jeg tænker, lad os finde noget BB, nej. Jeg bliver ved med at sige baby. B.P. klubtøj. Okay, så baby, de har... B.P. Altså, hvornår lærer jeg det? De har jo den her sæde og et sort hovedtøj, mener jeg. Og så har vi det her underlag i sort, men jeg tror ikke, hun har det i sort. Så jeg tænker, vi kunne godt køre med det her, og så gå med sådan lidt et blødt outfit i stedet for. Og så kunne vi køre de her lidt julegemmascher til, medmindre hun har nogle lidt bedre blå. Mm, jeg synes faktisk, det fungerer meget godt. Oh my god, hun har sådan nogle vildt flotte mørke sådan, sløjfer til, men jeg ved ikke, om hun har en til bag. Åh, oh, her er den. Ej, det er flot. Altså, hver gang så undrer jeg mig over, hvor man får alle de her ting hen. Og selvfølgelig skal den her kæle, og den får en sort kat. Ej, hvor er den sød. Det her det indtil videre en af mine yndlings, tror jeg. Jeg synes, det er et meget sådan unikt sæt, jeg aldrig har set før. Altså de her sløjfer. Wow. Og inden, jeg ved ikke, hvor de er, men jeg vil gætte på, at de er i centeret, hvor alle de andre sløjfer er. Fordi jeg har altså også en logik nogle gange, venner. Jeg lover det. Okay, det ser lidt dumt ud, at der er lilla i os, men det må Emma så lige overleve med. Så er det simpelthen tid til Ice Dreamer, som er en sød lille bitte islænder. Eller som Maggie jo siger, jeg siger islænder, men det siger jeg altså ikke. Okay, jeg tænker, at det her underlag, det er mega sødt til den. Og så kan vi godt fyre nogle bandager på også, måske. Okay, jeg føler faktisk, at vi hellere vil give den lille på. Det her, det ser jo mega nuttet ud. Ej, ja, det kører vi med. Og jeg tænker, ej, hvad sker der lige her? Jeg... hvor jeg synes, det her det er vildt flot. Det har virkelig mange detaljer. Men jeg ved ikke helt, jeg prøver lige at se, om jeg kan finde et andet sådan lille underlag i stedet for den her, for jeg synes, den sidder lidt spøjst. Okay, jeg føler bare altid at på den her islænder, men jeg føler virkelig også, at det her, der passer bedst til. Så det er altså det, vi kommer til at køre med, og så skal vi have et lille dyr til. Og jeg tænker, at en grå kat, det er lige, hvad den her islænder har brug for. Og er der nogen sløjfer, der passer til? Nej, det er der ikke. Så det her, det sætter til Islander, og det synes jeg egentlig også er meget cute. Oh my god, nu skal vi simpelthen til en friser, og det er Ruby Dust, og øj, den er bare mega nuttet. Desværre synes jeg, at den skal have flætning af stedet. Jeg ved, at der er mange, der sådan har forskellige mening, om man skal have flætning eller lang men. Men jeg synes personligt selv, at flætninger det er meget flottere til den her hest. Okay, så noget mintgrøn, det kunne faktisk godt være sødt til den. I starten var det lidt en joke, jeg vil tage det med. Jeg synes egentlig, at det er rimelig... Oh my god, jeg skal lige have det hovedsager. Jeg synes egentlig, at det er rimelig sødt til den. Så ej, jeg synes, at det her det er rimelig godt. Ej, det er sødt. Og jeg tænker ikke, vi tager en sadeltask på, fordi det ser lidt dømt ud til den, og jeg synes heller ikke rigtigt, at der er en sadeltask, der passer til farven. Men jeg synes virkelig, at den blev sød. Okay, så er det simpelthen den her Snow Dreams testur, ja. Og jeg synes, at den her sådan minder mega meget om den der cirkus test, jeg ved faktisk ikke engang selv. Jeg tror ikke, at jeg ejer den her ved udlæbvisaner. Men det minder mig mega meget om den der cirkus man kan få op vil ved idus, eller ikke den, man kan få, men den, man ligesom ser. Så jeg synes helt klart, at den skal have et eller andet sjovt cirkus-outfit på. Okay, så jeg synes, det her det er rimelig sødt Jeg ved godt, det ikke er særlig cirkus men jeg synes, det er rimelig sødt. Og så kan den få den her sadel på, og jeg så, at den havde nogle blomster. Ej, de er søde, men vi skal lige... Oh, hvad er det her for nogle badager? Ej, spændende. Nå, vi skal lige have det hovedet på. Vi tager bare lige det her grimme på, så vi lige kan fyre den her blomst på. Og en lille taske, åh... Okay, jeg tror ikke rigtig, Emma, hun har flere hovedtøjer, hvor at, der er sten på. Så jeg tror, vi kører med det her helt sorte. Og hun har heller ikke rigtig noget til halen. Men et kæle den skal have en lyserød lille æderkop på. Ej, hvor er den nuttet. Og med rosenknopper kunne den være endnu sødere. Men igen, det er mig. Der er ret mange, der ikke synes, at rosenknopper til libisaner er særlig flotte. Men jeg elsker personligt selv at rosenknopper til dem. Og har dem til alle mine libisaner, udover mine magiske libisaner. Okay, og nu er vi simpelthen nede til en Andalusia, vil jeg næsten tro, yes. Og den ligner jo sådan rimelig meget, den her, men den er jo lige lidt flottere, tænker jeg. Den har sådan lidt, jeg kan godt lide Andalusians opbygning. Så lad os se, om vi kan finde noget sødt til den. Okay, så jeg tænker, at taktikken for den her, det er ligesom at prøve at finde nogle bandage først. Ej, hvor de er søde. Og så derefter finde et sæt til den. Og jeg synes, det her, det, det, bliver godt. Det bliver sådan lidt skrigeagtigt, det her gør lige. Åh oh, ja, den skriger bare derude af. Ej, hvor sødt, den kan få det lille hjerte på. Ej, det her det er sådan en rigtig hest. Ej, det synes jeg faktisk er mega sødt, og jeg tager det, det, her, lad os køre Halloween, for det andet det er virkelig skrig, så lad os køre lidt ølagt, fordi den hest, elsker den her hest rigtig meget, har bare reddet underlaget, eller jo, underlaget op, fordi han bare skulle få fat i sin eneste ene, men hun var nødt til at gå, fordi hendes far sagde nej til et ægteskab. Og så skal vi have et lille sødt kærlighedsæren. Love is in the air, love is in the ej, Emma dog, hun har glemt at fodre sin hest. Ej, det var derfor, det gik så langsomt. Det er ret heldigt, at vi lige har lavet en kærlighedshest, fordi det er jo mega snart valentins. I kan lige gå ned og skrive i hvis I går meget op i valentin, og I skal på en valentinsdate. Det er ikke noget, jeg selv gør, men det kan jo være, at nogle af jer derude, der går meget op i den amerikanske tradition. Da jeg tror, det er ret amerikansk, det her. Men vi har simpelthen endnu en Andalusia her, og den her, den er så flot i farven. Og jeg tænker, at den skal have det her sæt på, fordi det tænker jeg, det kunne være mega sødt til den. Okay, hun har ikke rigtig nogen sløjfer, der passer til, så jeg tænker bare, at vi går med det her, og det er mega flot til den. Jeg vil virkelig gerne have den hest. Jeg tror, det er den, der er på appen. Er det ikke rigtigt nok? Oh my god, venner, vi er ved at nå til vejen til ende allerede, fordi hun har så altså kun to nede den her ende af stallen, så vi mangler så altså kun fire heste. Men nu er det så tid til Emmas næste hest, som er Winter Queen, så lad os finde noget sødt til den. Og nu er det jo lidt nederen, at vi allerede har givet det her sådan orange, eller nej, det der, der mintgrønne til den der friser. Fordi jeg synes, at det er mega flot til den her palomino. Og jeg føler, at jeg har givet det til en anden før palomino til, eller mintgrøn til palominoen. Jeg kan slet ikke snakke i dag. Okay, så jeg tænker, at vi kommer til at køre med den her blå, det er blå underlag, for den kan ikke få bandage på. Så jeg tænker, at det er egentlig det, der fungerer bedst. Men den bliver lidt kedelig, den her, for jeg føler jeg ikke rigtig, jeg kan give den andet. Jeg kan give den en hvid sadel så det passer med den sokker, og så kan vi give den... Den her lille nuttede hund. Nej, nej, jo, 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 ikke pingvinen. Den her hund, så kører vi. Og nu er det tid til den her, og jeg føler virkelig tit, at jeg ser Emma rydde rum på den her. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg føler, at det er sådan en hest. Når jeg tænker Emma, så tænker jeg, at den er hest. Så derfor skal den selvfølgelig have et mega sødt outfit på. Okay, jeg tænker noget lilla kunne sødt, for det kunne være mega sødt, hvis den fik den her krans på. Så lad os se, om vi kan finde noget lilla. Og så kan den lige få den her springsad på. Men lad os se, om vi kan finde noget flot lille. Der er jo den her, men jeg ved ikke, om den er for mørk i forhold til kransen. Det tror jeg, vi skal også lige have et hovedtøj på. Um, skal den have rebskriben på? Oh my god, vi havde en med sten på. Så det tænker jeg, at den her for, fordi det her det er jo Emmas hest. Og så skal vi lige have kransen på. Sådan der. Og lad os så se, om vi kan finde noget, der kunne passe. Så jeg kan se, at hun har også et lille fjer her. Så lad os også give den det på. Det ser da meget fedt ud. Men nu skal vi finde et underlag, som kunne være mega sødt til. Jeg tænker egentlig, at det her det fungerer meget godt. Jeg føler ikke, der er nogen af de andre, der sådan rigtig passer til. Nej. Jeg tænker bare, at vi kører med det her. Og det blev meget sødt på natten. Den her krans bare dybt ind i manen på den. Men øh, det må den altså lige overleve med. Og nu er vi simpelthen nået til anden sidste... Oh my god, jeg gider ikke snakke med dig, Flower Girl. Det er, vi skal finde sætter. Det er det, vi har for. Men nu er vi altså nået til Flower Girl, som er vores anden sidste hest. Så det skal nok blive mega godt. Og jeg tænker, den er godt nok bleg, den her. Men får man den på appen, eller kan jeg købe den på spillet? Jeg tror, jeg køber den på spillet. Jeg ved det ikke. Men den skal have noget mega fedt diskotøj på. Jeg tænker, at den kunne godt få den her regnbusser. Og... Jeg tænker godt, den kan få noget grønt på. Jeg tænker, de her, jeg ved godt, de her to ikke rigtig passer i farven, men alligevel så føler jeg, det er det, der er bedst. Og så skal vi have et hovedtøj til, og der er ikke så mange hovedtøj tilbage, så den får det her med noget rød i. Oh my god, så vil jeg heller ikke give den noget rødt på. Okay, heldigvis for mig, så er der det her underlag og de her bandager tilbage. Ikke fordi jeg synes, at de passer sådan mega godt til hinanden. Men der er også dem her, de er bare for mørke, så kan jeg bedre lide dem, jeg har nu. Så øh, det er så altså det her, vi må overleve med, og så kan de lige få nogle sløjfer i de er godt nok også lidt mørke. Så jeg tror så bare, det er sådan her, det må være. Ikke det bedste, jeg har lavet. Okay, og nu er vi simpelthen nået til den aller sidste hest, nemlig Chocolate Caramel. Og den har jeg også, og min den har rød på, men nu har vi lige givet det røde sæt væk, så det er ikke så heldigt. Men vi skal nok finde noget sødt alligevel, og jeg tænker, at den kunne sagtens få noget grønt på. Og så kan den få den her sad med sådan noget hvidt under, og så lad os se, om vi kan finde et hovedtag, der kunne være sødt til. Jeg tænker, at den er så nem at styre, så den kunne så altså sagtens få sådan en på. Og så kunne den få sådan en sød lille poket blomse i ansigtet. Den, det ser ikke særlig rart ud, det der. Okay, jeg føler ikke rigtig, at der er nogen af dem, der passer til, men den her orange en passer os allerbedst til. Men nu er vi altså simpelthen færdige. Vi har fået lavet sæt til alle Emmas heste. Og som altid, så tænker jeg lige, at vi skal gå en lille runde og se, hvad jeg har fået lavet i dag. Og så som altid må jeg gerne gå ned i kommentaren og skrive, hvad for en af de her sæt, I synes er blevet flottest. Nå, men til at starte med, der fik vi jo lavet den her Godlands -pony, og den synes jeg er virkelig blevet sød. Helt klart en af mine yndlings. Så fik vi lavet tænkeren. Den blev egentlig også meget sød. Det kunne godt have været lidt bedre, men det er okay. Så har vi Bright Night, og den synes jeg helt klart også er en af mine yndlings. Jeg kan ikke helt fornemme, om det er den her, jeg bedst kan lide, eller Gotlandsperny, men de her to er helt klart min yndlings. Og så fik vi lavet en sød lille Islander, også mega cute. Den her, den blev også, også virkelig flot, men selve hesten er jo også bare flot. Den her, den blev lidt spejs, men jeg kan godt lide det. Og så har vi Valentinshesten. Helt klart min lille yndlingshest også. Okay, så jeg har tre yndlingsheste. Og den her, den er også bare flot selve hesten, så der er ikke så meget at sige der. Den her, den blev egentlig også meget sød. Det kunne egentlig godt have været bedre. Det her, det kunne også have været bedre, men også meget sødt. Ja, det her, det kunne helt klart være blevet bedre, men fint nok. Og den her, den er egentlig også meget sød. Men det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, du kunne lide videoen. Hvis du kunne, må du meget gerne smide et like. Og så, øh, jeg husker at fortælle alle dine venner og din familie og det hele, at de skal filme så vi kan komme op på 5.000 subscribers. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gav så med. Husk at like, subscribe og så klokken til, så du får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.